drømmer du om at lære at male akryl. Står du lige der og tænker, ej, hvor vil jeg bare gerne. Så har jeg faktisk lige sat et kursus op til dig. Mit navn er Christina Kjeldsmark, og jeg underviser online på artacademy.dk. På det her kursus, der skal vi kommunikere via nettet. Jeg giver dig en masse opgaver, masse trin for trin, typisk i form af film og videoer. Og du afleverer billeder til mig via nettet, via e-mail eller Facebook. Og hver torsdag, der underviser jeg live om aftenen kl. 7 i 8 uger, og du kan sidde derhjemme og følge med. Og jeg vil love dig, at når jeg er færdig med at lære dig om farver, rum, lys, komposition, malteknikker og måder at arbejde på, så er du godt i gang med dit akrylmaleri. På den ene side i dit eget tempo, på den anden side også lidt under pres. Vi ses på nettet på artacademy.dk.